Sammen kunne vi lægge verden ned. Og hele universet med. Vi kunne bygge Babelstårnet lige så højt som op til himmelen. Sejle rundt i satellitter ude midt i stjernevrimlen. Vi kunne flyve som Pegasus og under fremmede stjernetegn. Drikke mælkeblødte schusser i tavernerne på Mælkevej. Oh mamma mia, Tarzan, mamma mia, oh mamma mia.